Hvad så alle sammen? Velkommen til den her video. Vi skal jo give Futte en chance jo, ikke? Vi reagerede på Futte her i går jo, ikke? Hvor vi reagerede på Futte og Boris Laversen, ikke? Og vi tager bare de mest populære videoer, ikke? Det tager vi bare, du ved, ikke? Det var meget hygge uden at være noget sindsoprivende og fuldstændig vanvittigt, ikke? Så nu tænker jeg, nu rammer vi McDonald's vs. Burger King. Jeg tænker så, at vi skipper den her Los Angeles mist, du ved, ikke? Og vi skipper også dyrlåd-videoen her, fordi jeg synes, at nu, hvor manden er død, tænker jeg, at vi... så behøver vi ikke komme mere såbe på det, hvad det er forfærdeligt, ikke? McDonald's vs. Burger King. Lad os se, hvad er bedst, ikke? Og umiddelbart, jamen så er Burger King bedre end McDonald's af den simple grund, at... Lad os sige, at jeg har været på McDonald's 500 gange, så har jeg nok været på Burger King 10. Og af den simpelthen grund er Burger King bedre, bare fordi jeg har fået det mindre. Lad os se, hvad Fudde han synes om McDonald's vs. Burger King. Der er mange visninger på drengen, der er 360.000. Det er forholdsvis mange. Lad os se, hvor meget de støder, ikke? Vi liker lortet, baby. Pre-like, vi kører. Hej, velkommen til en ny video. Ja, tak. Jeg skulle faktisk have lavet noget rigtig, rigtig griner. Jeg skulle starte på noget nyt. Svær så ham. Jeg skulle lave det med, han aflyste svær. Ærligt. Så derfor må vi finde på noget andet. Og i den anledning, så tænker jeg faktisk... Okay, for man, vi har planer i en eller anden helt syg content. Og så er det bare direkte på magen og fucking ramme toppen. Yes, yes, yes. Man rammer altid toppen. Man rammer altid toppen på magen. Altid. Forestil dig, du laver en video, og siger, spiser den nye homestar, eller bare rammer en Big Tasty Bacon eller sådan noget andet. Folk, de klikker på det med det samme. Så snart det står McDonald's, så er det storhed. Problemet er selvfølgelig, at det er mindre sundt. Det er sådan lidt ærgerligt. Så derfor synes jeg aldrig, at man skal lave altså, de her eddekonser, for så går det over gevind, du ved ikke, shit man, vi rammer mange penge, eller vi rammer store visninger på McDonald's vs. Burger King, du ved, og så kan man hurtigt blive fristet til at sige, shit man, vi har givet noget content, og så rammer eddekonsen, det er virkelig dumt, det er virkelig skidt, det er det. Altså, jeg skal lave lidt med noget McDonald's, fordi at det er noget af det mest populære på min kanal. Lige præcis, og det er synd for ham, at det er det. Det er synd for ham, at det er det mest populære, fordi så tænker han, vi skal ramme den. Mækken igen, og så, ja. Og han kan også godt lide at spise det, ja, så går det galt, ikke? Skal aldrig basere sit content på renede content, medmindre man har styr på det, og det er svært at have det, ikke? Og folk synes, det er skide sjovt, så derfor vil jeg sgu gerne lave noget til jer. I dag skal vi lave noget lidt specielt. Ja, det er jo det, folk kan godt lide at sidde content. Ja, folk elsker alt ledet content, ikke? Men der er jo også ham der, hvad hedder ham der? Han hedder Nicardo, ikke? Nicardo advokat, hvad fanden han hedder ham der, ikke? Altså, du ved ikke, det er jo sådan noget her, du ved ikke, og det er jo fuldt ikke på det niveau, du ved, vel? Det er det jo ikke, men altså, ikke? De folk fucking elsker det, folk elsker at se, ikke? Der bliver snævet her, de snæver med maden her, 5 millioner visninger, og det er jo sådan, der alt er kogt, du ved, og så har han endnu en rimelig tyk ged med her, du ved ikke? Prøv at se på det her, det er ligegyldigt mange penge. Der bliver tjent store penge på det her. Det er nogle monsterpenge, der bliver lavet her. Ja, det er det. Men det er jo pinligt. Han æder så selv i hjælp her, jo. Altså, det gør han jo, ikke? It's just water weight, ja. Shit, man, det er ikke worth it, det her. Det er det sgu ikke, vel? Og det er sådan, at det er ikke det niveau, du ved, vel? Men det er, ja. Forstår du, hvad jeg mener, ikke? Jeg tror ikke, jeg ved ikke om det er set i Danmark før, men vi skal simpelthen lave en McDonald's versus Burger King. Hvad bedst? Og vi kommer simpelthen til at teste sådan, at vi køber... Contenten, det er benehammerende fucking lækker. Men når contenten går ud over sundheden, så er det skidt. For eksempel en cheeseburger fra hver restaurant, gourmet-restaurant, og så tester vi egentlig, hvad for en smager bedst, hvad for en kan vi bedst lide. Fuld gourmet. Vi kommer til at køre det med cheeseburger, hamburger, chili cheese tops, nuggets og pomfritter, så det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Men fordi at det er noget med McDonald's, så har jeg sgu fået en speciel gæst med her i dag. Skal vi sige hej til ham? Ja tak. Hvad med det? Farewell! Farewell! Altså igen, jeg ved intet om Foodies, univers, hvem der er i det osv. Jeg ved intet om Foodies. Det her det er måske den tredje eller fjerde Foodies video, jeg nogensinde ser. Jeg var slet ikke med på toget. Dengang, da det var populært, det interesserede mig slet ikke på YouTube. Velkommen tilbage. Ja, tak. Tilbage. Tak. Det har været lang tid siden. Ja. Han er jo savnet, så derfor tænker jeg, han skal med. Han er jo, ja. Det er jo McDonald's maskot.
Jeg tænker bare, at vi skal komme ud på Burger King og McDonald's, og så handle ind til en fed video. Og så må vi se, hvad der er bedst. Skriv noget. Skal vi ud og shoppe? Skriv ned under, hvad I synes, der er det fedeste, og hvad I bedst kan lide af McDonald's eller Burger King. Lad os komme ud og handle ind. Jeg skal bære min cheeseburger, tage en hamburger. Sæt mand, det er varmt grønt, altså. Der er, altså, hver gang det handler om McD og så videre, det er varmt, de er ude, og de er ude, altså, bare de sidder i med driver her, det er virkelig varmt, altså, det er stort, det er kæmpe content. En pose nuggets. Folk elsker, at børn tænker, shit mand, de er på McDonald's. Hvorfor er contenten så god? Det er fordi, at børnene, de kan forholde sig til det. Børnene har også været på McDonald's. De har også siddet her i bilen, med deres far og mor sidder og siger, vi skal have 4 Happy Meals, du ved. De ved, hvad det er, ikke? Man, har du prøvet så meget? Ja, jeg har også lige prøvet den nye. Det er perfekt. Børnene ved, hvad det er. Det går rent ind. Og så en pose top, og så en top, lille pomfrit. Bare en ketchup. Jeg vil ikke ketchup. Så, tak skal du have. Tak skal du have. Jeg skal bære min cheese. Han er lidt for glad for det. Han er lidt for glad for det. Det er ikke så godt, vel? Der står der, I am dedicated, okay. Cheeseburger, og en hamburger, ja, og en Whopper, og så nogle cheese tops, og så skal bare have en lille pomfrit. Så fik vi købt Burger King, det var 105. Kun en lille pomfrit, okay. 20, du. Og det bliver dyrt i dag. Men nu skal vi lige bare hjem til Fiber, og så skal vi hjem og smage, hvad der er bedst. Så er vi kommet hjem, og nu skal vi lige bare smage. Skal vi lige pakke ud her, hvad det er. Okay, og så er der Cola Zero her. Shit, man, så er vi sofaen. Vi har fået investeret i napkins selvfølgelig. Det er de gode McDonald's napkins. Ja, de er virkelig gode. Der er en lille pæs her. En Whopper her. Oh, put! Sæt, ja. Det er varmt det her. Prøv at se, hvor det er. Nationalret. Og har vi en hamburger. Så gør det, ja. Altså, det er jo også følelsen, når du får McD, og du har det med, hvis du har det med hjemme. Du har posen. Du åbner op, og det er jo, prøv at se, hvor det er. Det er altså også følelsen, den og den. Holy shit, det er virkelig, wow, nu sker der noget stort. Momentet, forventningens glæde, det er virkelig lækker. Man glæder sig så meget. Ikke? Så man spiser det hele på 10-15 minutter, og så man lige vil eksplodere. Men holy shit, man, forventningen og følelsen, da man spiser det, og lige bagefter, holy shit, man, det er sygt det her. Det er sygt. Det er sygt. Der har vi deres cheeseburger, de legendariske McDonald's pomme. Ja, det er stort. Det er gode. Det er gode. Altså, nuggets, altså, jeg er fra en generation, hvor man ramte Happy Meal, eller man ramte menu. Man ramte ikke nuggets, man ramte ikke cheese tops, og hvad fanden det hedder. Det var der altså ikke dengang, jeg var barn. Og husk nu, alt var bedre i gamle dage. Nu skal jeg lige have en teambox, og så sidder man der helt væk. McDonald's, det handler om at købe en fucking burger, og så på fritterne, og så kan man få en sundaeis til. Til dessert, du ved, ikke? Selvfølgelig er det varmt med en fløje nu, du ved, ikke? Men altså, nuggets og cheese top, det er jo sådan noget moderne. Det er jo moderne bras. Det er det. Det er jo lort, jo. Ikke? Hvis man rigtig ved, hvad McDonald's er. Dengang far, han var barn, ikke? Sådan der. Kan jeg få dem i inbox, please? Nå, skal vi starte? Hallo? Vi skal bruge McFeast! Fisius! McFeast, det er fandme dårligt. Jeg siger, hvor kæft, hvor har de købt meget, mand? Skulle de ikke bare... Hvor kæft, hvor har de købt meget? Skulle han ikke bare... Skulle de ikke bare teste en cheeseburger mod på fritter? Var det ikke det, han sagde? Nå. Kæft, hvor har de købt meget. Så vi lige allieret os med et skærbræt her, så vi lige kan cutte den over. Skal vi starte med en god gammeldags hat? Ej, det må aldrig nogen sige skære med døgnens over, jo. Ej, det kan man jo ikke. Det er jo helt væk. Altså... Så, altså, hvad fanden bliver den ikke så skært i år? Hvad fanden bliver den næste? Så spiser man kniv og gaffel. Har du nogensinde spist McD med kniv og gaffel? Pizza, det kan man, altså, pizza, det kan man nemmere forsvare med sidder og skære en pizza. Med, altså, med kniv og gaffel, det kan du nemmere forsvare. Pizza, meget nemmere. Men du kan ikke sidde med McD, mand. Så sidder du her. Nå, nu skal jeg lige på frit ud. Det kan du ikke. Så du kan ikke skære den over, jo. Men, prøv at se, her den nye hovedstang. Jeg har lige skåret den over. Du tager den i munden, du bider, det fucking, du har ikke klippet sig her, du har ikke klippet skægget i 100 år, der fucking sovs i skægget, alt er lort, du ved, ikke? Det kan man jo ikke. Så har man noget til senere også. Ej, okay, det er sygt det her, nu skal vi se, hvad der sker, for det kan blive helt sygt det her. Hamburger, bare for lige at starte ud, Mac'en hamburger. Vi starter med hamburgerne.
Skal vi lige kigge på dem her? Uden bare ser de lige store ud. Ja. Lidt flottere indpakning herovre. Men det her, den har de altid haft. Skal vi lige prøve at åbne og kigge ind i her? Okay. Så det her, det er Burger King eller hvad? Altså, jeg vil sige, umiddelbart bollen er pænere på Mac'en, ikke? Ja, Burger, ikke? Ja. Den er lidt mere forbrændt. Bøffen her er meget bedre. På Mac'en er bøffen meget bedre. Okay, så det er Mac'en herovre, den er ikke godt. Og det er Burger King, det må det være. Det må være Mac'en derovre. Mac'en der, og Burger King der, ikke? Det ligner meget hinanden. Burger King har lidt mere sind. Man skal ikke sidde og fucking åbne den jo. Du tager den og spiser den sådan, at du skal ikke ved det der med, at man først åbner, men allerede der, så ødelægger du det jo, du ved. Man tager den ud af papir, og så fyrer man i kæften. Man åbner jo ikke, og så siger man, nå, hvad er der egentlig? Nå, det skal lige ud og pikke og skrive ud, og så videre. Hold kæft, spiser den som den er, og så bliver den noget mærkeligt, når man sidder nemme. Sinop og lidt mere ketchup, end Mac'en har. Men Mac'en har lidt mere løg. Mac'en har løg, det er Burger King. Kan vi prøve her? Cutter du? Er du cut, mand? Cut. Ej, lad mig skære den over. Ja. Og der er de helt dyre oven på bollen her. Sesamfrø. Ja. Det er meget lækkert. Og sundt. Sesam besam. Vi kender jo Mac'en. Ja, det er virkelig sundt. Sådan skal man sige. Og vi smagte et par gange. Men skål. Ja, og det var Burger King det her, ikke? Glod for. Nå, for meget. Bøffen er meget kød over bøffen i forhold til Mac'en. Jeg synes, der er lidt mere smag i forhold til Mac'en. Ja, det smager grillet, ikke? Det er sgu da meget lækkert. Det prøver Mac'en en gang. Inden den dør. Skål. Ej, jeg skal have McDonald's same burger. Det smager fandme godt. Jeg vil sige, der er mere smag i... Jamen, det er sådan, den lige lort, den her Mac'en. Den lige lort, den her... Den her Mac'en cheeseburger, den er lort. Man kæft, mand. Man går 4-8 stykker ned i kæften. De er rette lort derfor. Burger Kings. Men McDonald's. Jeg vil sige, begge to er rigtig gode. Og ja, det var godt. Vi kommer til at gøre det sådan, at vi gør det med de dyre. Vi giver sådan en her, for det er en stjerne. 1-5. Hvad giver du McDonald's? Altså, det her, det er en stjerne. Hvad? Det her, hvad siger han? Det er jo, hvad? Vi kommer til at gøre det sådan, at vi gør det med de dyre. Vi giver sådan en her, for det er en stjerne. Det her er en stjerne. Altså, enten så er det jo, ikke, så er det jo creme, eller creme, jo. Enten så er det fandme lækkert det her, ikke? Eller så er det 0, eller også er det 3, fordi fingrene går op her. Det kan aldrig være en stjerne. Altså, det kan være, fuck det er lækkert, mand, ikke? Mwah, det er lækkert. 0, eller så hvis man er helt væk, så kan det være 3 fingre. Men hvordan fanden kan det her være en? Det kan jo aldrig være en. Det giver jo ikke nogen mening, jo. Altså, det kan det jo ikke. Hvad sker der dog? Nå, hold det der. Hvad så? 1-5. Hvad giver du McDonald's hamburgeren? Altså, jeg synes, de er rigtig gode, men jeg tror, jeg vil give den en 3. En 3'er? Ja, 3. Mac'en skal have 3. 3. 3. Okay, så 3, det er 3, det er 3, det er 3 af de her pift. 1, 2, 3 pift, ikke? Jeg tror sgu også, jeg giver den 3. Og Burger Kings. Ja, okay. Jeg synes faktisk, det er 4. Mm. Jeg synes, smagen den er mere kraftig og mere lækker. Der er røg, den er grillet. Ja. Det er lidt ulækkert, lige tog 4 fingre i munden. Det smager dårligt. Ja. Det kan vi godt lide. Så 4. Tag videre til osteburgeren. Det er helt væk, at de gør det der. Men okay, her er vi. Altså indpakningswise, der slår Burger King. Ja, okay. Så først var det hamburger og cheeseburger. Okay, jeg skal lige følge med. Jeg sidder og koger. Det er lidt mere, det gjorde lidt mere, der er sådan en bænder og sådan noget der, og så er der nogle tal og sådan noget der. Spatula. Ja, McDonald's, det er jo den klassiske. Men jeg synes, jeg kan se, den ser lidt mindre ud. Er det bare mig? Den er lidt bedre. Mac'en er lidt mere i omkredsen. De der. Og der kører de jo igen sikkert sammen her. Jamen, det gør de jo ikke her. Det er jo McDonald's-stilen. Jamen, McDonald's er meget pænere indeni. Ja, det vil jeg også sige. Det ser lidt smattet her. Der ser lidt mere clean ud. Lidt mere. Men vil du cutte? Vil du være med fucking at åbne den, mand? Ind i kæften med det. Over igen. Ja, vi kører cut. Og som jeg lige bemærker nu, så er Burger King lidt mere fedtet. Sådan der. Det er varmt. Vi starter med Mac'en. Skal den jo være. Ja, nu kender vi den så godt jo. Det her er den klassiske. Ja, de har været på Mac'en før. De har de været. Det har de været. Okay, det er jo vigtigt jo. Shit, den er altså god. Jeg elsker ost. Nå, nu er jeg også spændt. Jeg tror, jeg har aldrig smagt en Burger King. Det er mange år siden, jeg har smagt den her. Og bollen er meget tykkere. Ja, den er med. Ja, god fanden, det er mange år siden, man kom. Hvem fanden kommer på Burger King?
Altså, hvor tit siger man, jeg rammer Burger King? Det siger man altså bare ikke lige så tit som, jeg rammer Mac'en. Det ligger også bedre i munden. Vi rammer Mac'en. Mac-D. Mac'en. Mac-D. Ikke? De to stavelser, ikke? Burger King, de tre stavelser, ikke? Burger King. Det er skor, ikke? Burger King. Mac-gyn. Mac-D. Vi er på Mac'en. Burger King. Det er alt for langt. Det kan man slet ikke sige. Man får for helt galt i halsen, ikke? Og så ligger der, hvor mange Burger King er i landet. Der er ikke en skid Burger King. Der er Mac'en over det hele, men der er aldrig Burger King. Fedtet, som du siger. Skål. Det smager der en del mere ketchup i. Hvorfor du må sige bare, Ronny? Jeg kan overhovedet smage osten her. Bøffen, den følger smager rødt. Men, altså, jeg synes stadig ikke, den kan slå Mac'en. Mac'ens cheeseburger, de er legendariske. Nu lægger vi dem herover, fordi vi har meget, vi skal spise, så vi spiser ikke alt sammen. Hvad? Vi spiser ikke det hele? Nej. Sammen med Burger King her. Hvad så? Jeg vil sige, okay. Jeg er 2,5. Den er dårligere end hamburger. Det synes du? Ja. Så han giver 2,5. Og jeg tror sgu, jeg giver den en 3,5. Godt lige den der røde smag, men jeg synes stadig, at den kan... Okay, 3,5. Og cheeseburgeren, den skal op på en 5'er. McDonald's cheeseburgeren. Det er bare det bedste. Den har så meget historie, så... Ja. Han har fået den så mange gange, at du ved, at han har fået den så mange gange, altså han har vendt sig til den, du ved. Så det er også derfor, han har ligesom mig været meget mere på Mac'en i Burger King, og derfor så er Mac'en bare automatisk bedre, for det er noget af det, han er vant til at drikke. Ikke? Altså, drik. Spis. 5 er de dyre. Ja, lad os tage Whopper og Feast. De skulle 5 sagde de nogenlunde lige hinanden. Altså, jeg er kæmpe fan af Whopper. Jeg kan også godt. McFeast er pissehammerende dårligt. Det McFeast, det er de mest indesigende, fuldstændig ligegyldige bras. Hvis man køber en McFeast, så er man altså fra 65 plus. Du er 65 plus, du skal bare have en McFeast, der ved, med lort i, der ved. Du kan ikke sammenligne, for Whopper, det storhed, McFeast, det er lort. Altså, lad nu være. Det Whopper, men McFeast, den er lidt større end den ene, men det er, ja, se, hvad der er inde i. Det eneste er, det. Navnet McFeast, det burde jo indikere storhed, ikke? Fucking feast, det burde være varmt, men den er bare dårlig. Der er bare intet varmt i McFeasten. Det er bare tørkage. Mangler det, det er faktisk osten, og så det er nærmest identisk. Ja, men ja, det er dårligt med Feast, jeg ved ikke, hvad det er. Til at bestå Whopper nu. Og faktisk aldrig jeg har smagt Feast, det er faktisk en af de eneste, jeg ikke har aldrig smagt Feast, men jeg kender godt Feast-saucen. Det er lidt mere Feast. Det er lidt mere fedtet, det her. Shit, man. Får man lyst til at ramme Mac'en på fuld hammer, det gør man. Live videoen, hvis du er på vej på Mac'en lige nu. Jeg er på vej på Mac'en lige nu. Shit, man, sygt det her. Den er god. Det kan være så godt smag den der dressing der. Ja. Det smager sgu godt. De kan ikke give mere end 2 den her vis der. Du fedt er ordentligt det, mand. Nå, kameraet gik ud, da vi spiste Whopper. Men så må vi prøve igen. Vi må prøve. Der er taget en bid, fordi kameraet gik ud. Men lad os prøve. Vi kan. Skål. Den er god. Ja, den er vanvittig god. God gang med Whopper. Og så jeg er totalt fan af Double Whopper Cheese. Jeg kan forstå. Den smager virkelig godt, så hvor meget skal vi give fisten? Jeg vil sige en 3. Jeg synes, den er god dressing til. Det smager godt. Fisk men ja, 3. 3. Stop. Og Whopper, 4. 4,5 vil jeg sige. Altså, det, Whopper, den skal op af. Whopper, det, kan, Whopper det er meget varmt. Det er meget varmt. Det er også bare navnet Whopper. Det er også, det er også legendarisk, ikke? Ja, Whopper, op med Whopperen. Op. Ej, det kan vi godt lide. Så 4,5. Ja. Og 4 for ham. Godt. Rigtigt. Godt. Nu er vi kommet til Chicken Nuggets. Og det er Mac'ens jo. Sikkert, de spiser. Der bliver spist meget her, og det gør der. Sødt meget. Jeg spiller. Okay, vi kan også have glæde os over, at de spiser meget. Det er god content, men det er jo trist. Det er jo trist. Nej, det er jo trist, fordi så skal man få Mac'en igen snart, ikke? For det. Ja, vi kan sammenligne. Okay, Mac'ens er godt nok meget af det. Og igen, det her er noget nyt pis. Dengang far var barn, der var der altså ikke det her på Mac'en. Det var der altså ikke. Skål. Det her er Burger King, jeg har her. Jeg spiser faktisk ikke selv meget nuggets, men nej, skal vi prøve. Så lad os prøve McDonald's først. Væk skål. Jeg kan godt lide nuggets. Jeg føler, han spiser faktisk meget nuggets. Så lad os prøve. Nuggets, det er meget hyggeligt, at man lige sidder lige en lille nugget og så videre. Der, ikke? Jamen, jeg er ikke så sult, jeg skal bare lige have nogle nuggets. Det er meget hyggeligt, man sidder lige og dypper den måske lige noget og givet ham. Det er meget hyggeligt. Men altså, McDonald's, det er jo en burger jo, ikke?
Og Burger Kings. Det er det Burger Kings. Ja, det er præcis samme råd. Lige mere crisp. Er der sådan en eftersmag, synes jeg, den er sådan, den halter lidt. Det smager altså ikke så godt. Ja, jeg synes, de er mere crisp. Ja, jeg synes, eftersmagen er ikke særlig god. Mere crisp, men kedelig. Jeg vil sige... Smider han nuggets ud? Det kan man sgu da ikke. Nu er jeg ikke så fan af nuggets, så MCD'ens, den giver jeg 3. MCD? Burger King 2, fordi jeg godt kan lide crisp. Det kan vi godt lide. Og hvad giver du? Burger Kings? Ja, sådan 2. De var ikke... De var ikke særlig gode. Eftersmagen var ikke særlig god. Og nu er det simpelthen tid til min favoritis. Fuglets favorit. Jeg er ikke så glad for tops, men... Ej, det bliver spændende det her. Jeg kunne desværre ikke få min box i dagens anledning. Det er sgu ikke nok. Ej, for helvede. Hvad er det for noget Burger King show? De ligner meget hinanden indeni, kan man se. Jeg ved ikke, om I kan se det, men de ligner sgu meget hinanden. Men Mac'en ser det bedre udenpå, hvis du spørger mig. Skal vi starte med Mac'ens? Ja, det er hyggeligt at spise den der, men det er kogt. Jeg skal selvfølgelig Mac'ens bedre. Jeg er fandme spændt på at smage den nu. Jeg tager den med mest chili, fordi Fugle kan ikke lide chili. Skål på den. Fugle kan ikke lide chili. Det er jo ikke rigtigt, så er man jo ikke rigtig mand, så er man jo ikke, man kan ikke være legende, hvis man ikke kan lide chili. Det kan man jo ikke. De rammer, mand. Men de er gode. Burger Kings er rigtig gode, de smager bare ikke lige så meget. Fuck, de er stærk. Ja, Burger Kings de er gode, de er bare ikke lige så, smager ikke lige så meget. Nej. Ej, måske mere jalapenos, det er for folk, der godt kan lide stærke, det er måske lidt mere milde. Fæverdrengen, han elsker stærk mad. Ronny, du skal have Burger Kings. Jamen, Mac'ens, den skal have 5. Den skal have 5. Jeg er tosset med chili cheese tops. 5. Yeah. Og Burger King, jeg synes, de var 5 god millioner, crunch. 5 millioner, det var god crispy. Men altså, der var ikke så meget smag i forhold til Mac'ens. De slår bedre med Mac'ens. Så er vi kommet til den sidste ting, og det er pomfritterne. Shit, man, de er også ved at være, de er også ved at være godt med det, du ved, ikke? Nå, så er pomfritterne, ja. Og McDonald's pomfritter, de har det igen i status. De er jo så gode, ikke? Burger King, der er de også okay. Men på Mac'en, det er alligevel. Men de pomfritter, det er alligevel noget, det er alligevel noget helt sygt. Det er det virkelig. Det er lige noget skal helt sygt. Skal vi bare starte med Mac'en? Det er lige noget helt sygt. Kæft, du er gode for dem. Det er gode. Der er god salt på, det kan jeg godt lide. Ja, nå, masser af salt. Prøv Burger Kings. De er lidt større. De er mere sådan vandet i det, synes jeg. Ja, McDonald's smager bedre. De smager lidt mere kartoffel, men det kan jeg ikke lide. Ja, de smager meget vandet, synes jeg. Ej, dem er jeg sgu ikke så vild med. Nej. De er sgu meget kedelige, overhovedet ikke crisp. Jeg synes ikke, man kan smage, hvad hedder det, salten. Jeg kan godt lide sådan meget saltet, hvad hedder det, pommes. Ja, det er også varmt. Aller sidste karakter for i dag. 5. Jeg synes også... 5 til McDonald's for fælde, at Burger King kan få 2, ikke? De mangler måske en lille smule crunch. Men ellers, jeg giver dem 4. 4? Okay. Og Burger Kings? Halvanden. De er fandme dårlige. Det synes jeg. Halvanden, ja. De smager for vandet, og... Jeg synes ikke rigtig navn. Ja, de er rigtig dårlige, men de rører stadig ned. Smager ikke ud, jo. Skuffning. Mangler også noget salt. Men det vil jo sige overall, så tænker jeg da, at Mac'en... Ja, de bliver nødt til at vinde. Mac'en vinder i hvert fald helt klart. Det er klart. Det er det eneste, der slår sådan Mac'feast. Det var sgu meget sjovt at prøve. Vi vil sige tak herfra. Husk at like. Ja, vi har liket. Kommenter, og så ses vi den bare til næste video, folkens. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej. Det var da meget hyggeligt, det var det der, ikke? Kan jeg få dem i en boks, ikke? Den dag Fuglehands begyndte at lave McDonald's, ville jeg jo ikke skinne nemlig Fuglehands. Ja, men det er nok meget godt, han ikke gør det, vel? Det er meget godt, ikke? Du har da været med McDonald's for 11 måneder siden, har han det? Ja, okay, man kan ikke lave for mange, jo. Længe ventet video. Løg Burger med det er overhovedet ikke gourmet-restaurant. Ah, okay, bæremanden, okay, bæremanden, det kunne vi ikke regne ud, vel? Lav en 10.000 kalorier challenge. Det er sådan en kommentar her. Det er jo ikke godt, jo. Det er jo ikke godt, jo. Vel? Fordi så... tænker han... Han sagde også, fuld, han sagde også, at folk vil gerne se det. Ikke? De vil gerne se det. De vil gerne se edderkontenten. Ham her, han skriver, ikke? Ham her nede, ikke? Skriver, en video er altid en god undskyldning for at være et fedt læs lort, ikke? Og det er jo ikke en rar kommentar. Det er det jo ikke. Det er jo ikke en rar kommentar, men det er ikke godt. Det er ikke godt, at det her, som man laver, vel? Det er ikke godt med det her edde content. Det er det ikke. Det er skidt, ikke? Det er rigtig skidt for Fu, det her. Det er det. Det er synd for ham, at det er det her, de helst vil se. Ikke? Det er synd for ham, det er det, de helst vil se. For hvis vi går hen i en ny video med Fu,
så er vi, har vi her for en dag siden, ikke, jeg lige klikket lidt på den, ikke, og han siger den her video her, det er kun for en dag siden, den her, ja, det er 5 år siden, ikke, lad os se, hvornår den er fra, ikke, 2018, 5 år siden, og her, der var han op på, han siger den her video, 100, det var 150, helt sammen. Prøv at se her, han viser vægten, et eller andet sted i videoen her, viser han vægten, hvor han viser vægten, det er 150 kilo, og det er jo ikke godt jo, vel, det er det jo ikke. Jeg kan ikke huske, hvor det er, han viser det, men jeg kan ikke huske, om det er lige starten. Ja, det er velkommen. Jeg kan ikke huske, om det er lige starten, hvor han viser vægten. Der er et eller andet sted, hvor han viser vægten. Jeg tror det nu, det kommer op nu. Prøv at se nu. Det kommer vist op her, prøv at se. Har sådan låst. Det er ligesom noget, jeg ligesom skal prøve at... Hvor er det er? 1000, hvis jeg går over eller under, jamen så er det også okay. Så kom, det, kom, vi skal lige finde ud af, hvor det er. Så meget for mig, at jeg tager det valg frem for bestille et eller andet udefra. Her. Der kommer altså lige et billede op her. Det er vægten. Det her er vægten. Det er hans vægten. Det er vægten, ikke? Altså jeg kan sige, at hvis du gerne vil sammenligne med Drake her, ikke? Prøv at se vægten her. 150 kilo, 151, 150, 150, 149, så står der hernede 152. Altså igen, jeg har lige været på vægten, ikke? Du kan se Drake her, ikke? Du kan se mig, jeg er også fucking fed, ikke? Men altså, det er 102 kilo i dag, ikke? 102 kilo, ikke? Prøv at se den her mave her. Prøv at se, hvor fed den er. Prøv at se den her mave her. Det er 102 kilo, mave. Jeg får også vise, fed, ikke? Jeg lever væk en dag. 102, ikke? 102 kilo, mave. 102 kilo. Og, ikke? Og jeg kunne godt tabe 20 kilo. Det kunne jeg godt. Det ville ikke være dårligt, vel? Men han er altså, det er 50 kilo mere. Det er virkelig ærgerligt, ikke? Det virker sådan for ham. Det er det virkelig, ikke? Det er det. Så altså I kan se. Altså så når folk skriver hernede, du ved ikke, ja, de prøver også at være positive og siger, det er fedt, du ved ikke. Gud, Dennis sender embrace the meme ekstra. Embrace på de her, ikke? Det er en positiv. Du ved, han roser ham, og det er også gået godt, ikke? Hvor Chicken Salsa henne, du ved, ikke? Kæft for nice, en hel video dedikeret til Madonna, Burger Kings, kongevideo for kongen. Jamen det var en fucking, det var en god video, det var det, men det er en video baseret på de forkerte ting, en video baseret på at æde usunde ting, og det er ærgerligt, han elsker det desværre, og han kæmper med det nu, du ved, 150 kilo, og det er fra i dag, jeg optager den her video, den 17. april, den kommer så op, ja, jeg tror, den kommer også den 20. maj, men det er ligegyldigt, ikke, det er ligegyldigt, at content er baseret på, ikke, på at æde, og det, igen, der er så mange ædevideoer, fordi det er også fucking fedt at æde, shit for, man hygger, når man æder, det gør man virkelig, men det er trist, det er det, ikke, jeg tænker, vi skal se noget mere futthed her, tænker, vi skal se, og jeg tænker, vi fortsætter bare igen med det populære, ikke? Og næste gang skal vi sige, fyrværkeri lækkerhed, ikke? Og nytårsaften og så videre, det kan vi se, ikke? Og man, prøv at se, så er det McDonald's igen. Prøv at se formdelen hernede, ikke? McDonald's igen, McD igen, nytårsaften, noget med at æde og drikke igen, desværre, ikke? Æde igen, og hernede, han tager på McDonald's igen. Det ved, og så igen heroppe, McDonald's, man skal tabe sig. Det er nogle gode visninger og så videre, ikke? Vi prøver amerikansk McDonald's, ikke? Igen. Køber alt for meget Fanta og Cola osv. Mere McDonald's. Nytårsaften, drikke igen. McDonald's. Og så den hedder, at vi køber McDonald's igen, den her, ikke? Mere McDonald's, ikke? Altså, han ryger for meget, ikke? Mere McD. McDonald's igen. Spise igen mad hele tiden. Jeg må kun spise gul mad, kæmpe burger og så videre, så videre. Det er ærgerligt. Jeg synes det er synd for ham, for han er fandme en, han virker fandme til at være flink. Han virker til at være stille og rolig og fuld flink og fuld hygge. Det gør han sgu. Så det er ærgerligt, at content er baseret på det. Men ja, lad os se det igen, ikke? Lad os se fuldt igen. I næste video, tænker jeg, vi skal. Nej, video, men vi skal se mere fuld, ikke? Det er jo lidt, jeg håber, han en dag får bukt med vægten. Men det er sgu ikke nemt. Det er det ikke.